Ryk ud! Fremad! Træd til side! Træk jer tilbage! Kom væk! De kommer! Hjælp os! Hjælp mig! Hjælp! Kom her, broder. Lad mig rense dig fra det onde. Du er såret her. Lad mig hjælpe dig. Det er alt, jeg har. Men det skulle være nok. Lad din sår hele. Lad den ikke tage dig! Den rødøjede er tæt på! Jeg kan se en rødøjet! Skyd den med tønden! Sabber! Han er blevet til en kannibal! Pas på! Hvad har de gjort ved dig? Hjælp ham ud af sine lidelser! Lanterne! Jeg kan se en lygtepuster! Lader med drueskud! Lader med kardesk! Lader med kanonkugle! Lad kanonen! Fyr! Storm! Bring dem helvede! Angrib! Vi har brug for en barrikade. Forbered forsvaret. Ind på række, mænd!